Til at samle data og styre RGB-LED'en bruges en Arduino Uno. Her ses det samlede produkt med RGB-LED'en, potentiometer og tip 120 og 125. Skruer man på det første potentiometer, styrer man den røde farve. Den anden potentiometer styrer den grønne farve. Og den sidste styrer den blå. Det ses her, at ved at skrue på forskellige potentiometer kan man blande sin egen farve. Her er der blevet blandet pink med rød og blå. Her er et skema over det samlede kredsløb. Øverst til højre er en 5 volt spændingsregulator. Her ses potentiometerne. Og endelig herover er RGB LED kredsløbet med tip 120 og 125. Arduino Uno samler data fra potentiometerne og tænder LED'en. Kigger vi på Arduino-koden, ser vi først 3 heltal, henholdsvis rød, grøn og blå. De skal bruges senere og sættes derfor til 0 nu. I setup-metoden defineres de forskellige udgange på Arduinoen, og der startes en kommunikation med serial. Udgang 3 sættes som høj, da den tænder vores LED. Loop-metoden gentages uendelig antal gange. Vi ser først, at jeg udskriver værdien, som bliver læst på analog input 2. Herefter overskriver jeg værdien i heltallene rød, grøn og blå med inputtet fra de analoge indgange. Da inputs fra potentiometerne er 1023 værdier lange, skal de omdefineres til de 255, som skal bruges ved PWM. Det bruger jeg map-funktionen til, så automatisk bliver de 1023 værdier fordelt på 255 værdier. Herefter skriver jeg til de forskellige udgangsben med værdien fra heltallene rød, grøn og blå.